Hej alle sammen og hjertelig velkommen til den her video og hjertelig velkommen tilbage til min kanal. Mit navn er Ana og hvis du ikke allerede følger mig, så synes jeg helt klart give det. Like det video og så klokken til, så du får en audition, hver gang jeg lægger en ny video op. Og i dag, der er vi simpelthen tilbage inde på Star Stable, og i dag, der kan I se, jeg har taget mit lækre, lækre mesterskabs tøj på og shoe med mig. Fordi i dag, der skal vi altså ride nogle mesterskaber. Første mesterskab, det foregår på Bagnessens ridebane, så der skal vi over nu. Og jeg håber virkelig, at jeg kommer til at klare det godt. I dag bliver et mesterskab, hvor vi tager sammen, og virkelig håber, at jeg kan fokusere og vinde en masse. De andre gange har ikke gået så godt, men i dag der vil jeg bare gerne have, at det går godt. Den eneste grund til, at jeg ikke vil skulle vinde, er, at det eneste positive, jeg kan se i ikke skulle vinde, det er, at jeg får 200 JV-shillings med det samme, hvor de her rosetter, dem gemmer jeg jo ligesom øh, til noget større. Så det er den eneste grund til, at det kunne være positivt, hvis ikke jeg fik en top 3, men jeg regner der med, at jeg skal have en top 3 i alle mesterskaber i dag, og det vil jeg bare have. Så vi skal være med til Mesterskabet her. Det er første i dag, og jeg håber selvfølgelig, at det kommer til at gå mega godt. Så nu må vi se, hvordan det kommer til at gå. Vi ses så lige om lidt, når vi er klar til at starte. Så er vi simpelthen kommet i gruppen, og lad os se, vi er mod niveau 25. Oh, 24, 24. Åh oh, ja. 24, nej, 24, nej, 24, 23, og her det da, okay, og jeg er jo ikke sådan helt vildt god til det her løb, det har aldrig rigtig været min, st min stærke side, så øhm, ja, nu må vi se, jeg håber selvfølgelig, det kan gå godt, vi skal bare fokusere, kom så Anna, fokus, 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 du skal klare det her godt, Anna, ikke noget pres på skuldrene, ikke noget pres, men du skal klare det godt, fedt, vi har ikke engang en top 5, Hvad er det herligt, Nej, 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 hvordan kan jeg ligge under top 5? Ej, jeg har en sjette plads. Åh oh godt, nu har vi en 4., det var bedre. Sådan der. Vi vil gerne have en top 3, så den håber vi selvfølgelig, at vi kan holde. Så nu skal jeg bare fokusere. For den eneste grund til, at jeg kommer til at tale, det er, hvis jeg selv laver en idiotisk fejl. Så det må jeg virkelig lade være med. Det handler bare om fokus, Ana. Så fokuser, og så skal det nok gå alle sammen. Nu kommer vi jo til det svære stykke her, og jeg laver selvfølgelig allerede første fejl. Men jeg har en anden plads, nu har jeg en tredje plads. Jeg kan acceptere det, så længe jeg som sagt ligger i top 3, så er det bare så fint. Okay, uh, vi har en anden plads. Uh, ikke en stress men sådan der. Mega godt, Ana. Hvor er du god. Klap dig selv på skulderen. Klap dig selv på skulderen. Nej, vent med det. Vi skal lige mål for at begynder at rose dig selv, ikke? Ikke være så arrogant. Okay, vi bliver indhentet af Alison. Uh, oh, uh, det var nederen. Men bare vi bliver indhentet af, hvad der er på en fjerde plads. Fordi vi vil ikke miste vores tredje plads. Og okay, så håber jeg selvfølgelig på, at jeg kan få en førsteplads. Nu har jeg en anden plads, så øh, det går fint egentlig, vil jeg sige. Så lad os se, uh, her hvor nu jeg, jeg kan smide ned der. Yes, det er det der med at lige huske smutvejene. Der var jeg på vej ned i en grøft. Åh, <laughs> kunne I godt mærke det? Øhm, okay, hende der er foran mig, hun er level 23, og hun er bare hurtig, mand. Hold da ferie, hvordan kan du være så hurtig? Whoopsie, okay, nu er der bare fokus, Anna. Det er altid her, du fejler og det kan jeg ikke lige overskue, du gør i dag. Så, nu er det fokus. Øh, det var ikke fokus, det der. Det var overhovedet ikke fokus, det der. Det var, ej, øh, din klovn. Og, oh my... ja, ja. Mm, det skete bare ikke. Anna, du er simpelthen, du var så tæt på målestregen. Du havde en anden plads, og så er du simpelthen sådan en klot. Knol... Nej, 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 nej. Jeg Hader mesterskaber efterhånden. Jeg fik en 8. plads. Jeg havde en anden plads. Og så laver du sådan en brøler, Anna. Du er simpelthen... Okay. Det skal gå bedre til næste mesterskab. Jeg skal vinde næste mesterskab. Ellers så... Ja, ja. nej. Vi ses til næste mesterskab, hvor det bare har med at gå bedre. Oh my god. Så er vi kommet til næste mesterskab, og jeg er klar på, at det skal gå meget bedre. Lad os se, vi er mod 25, 23, 23, 21. Okay, så det er lidt lavere levels nu. Lad os se, om vi kan klare det godt. Jeg håber selvfølgelig, at vi kan klare det mega godt. Det har man da lov at håbe. Fear grow er bedre til en bagnæstens, men Fear grow er ikke en i min gode løb længere. Engang var det mit absolut yndlingsløb. Øhm, det er det ikke længere. Men er det er det her med, at jeg er kommet sådan i uvidenhed, og jeg er blevet så dårlig til mesterskaber, fordi jeg ikke rider det nok. Så jeg er simpelthen nødt til at komme i gang med at øve mig. For øvelse går mester. Og vi skal selvfølgelig blive bedre. Men lad os se her. Vi ligger altså på en første plads. Oh my god. Men øh, vi mister den helt sikkert. Jeg tør at heller ikke engang er en gang smutvej dernede igennem. Det var sikkert helt vildt dumt. Men det går altid galt, når jeg gør det. Okay, vi har, stadig en, vi har en anden plads nu. Det kan jeg... Øh, det til jeg at, at gøre, det kan jeg godt have. Så vi håber selvfølgelig, at vi kan beholde en top 3, fordi det kunne bare være mega fedt, og det vil jeg bare mega gerne, og jeg vil blive så glad. Så det håber jeg selvfølgelig, at vi gør, og det er mit største ønske og mit lille mål. <laughs> ja, okay, så vi fortsætter bare og håber på, at det her kommer til at gå fantastisk. Sådan, vi kommer forbi gravkorene uden problemer. Ja, tak. Og jeg håber selvfølgelig, at vi kan indhente førstepladsen, men øh, jeg tvivler. Det var også hende, der vandt i øh, Bagnæssens vedløb. Hun er 23, men hun er bare mega hurtig. Det er sindssygt. Okay, vi skal lige have noget fokus over her, uden at fale. Sådan der. Ja, tak. Og øh, vi har så en anden plads. Fanny, hun er lige halende på os, og kunne godt finde på at indhente os. Ja, tak. Ikke ind i gravkogen. Ja, tak. Sådan. Okay, vi har stadigvæk en anden plads. Vi har holdt os stabilt i det her løb, og det er virkelig, virkelig dejligt. Fanny er et godt stykke foran os, så hvis ikke jeg fejler, så tænker jeg ikke bare lige, at hun overhaler os. Så jeg håber selvfølgelig på, at vi bliver ved den her anden plads, anden plads. Og sådan der. Ja tak, vi fik vores første placering i dag. Vi fik nemlig en anden plads, så vores første rosette i dag, det er vel nok dejligt. Jamen, så er jeg glad igen efter den kæmpe brøler, vi lavede til vores næstens vedlæb. Men uh, vi ses egentlig bare til næste mesterskab. Så, vi er simpelthen kommet til næste mesterskab, og vi er mod nogle level Nogen der under mig, så det vil sige, at jeg er den, der er i højst niveau, og det er vel nok dejligt. Vi er klar her i Sunfield, og øh, ja, jeg er ikke den bedste til jorvik -mesterskabet. Jeg kan godt lave mange fejl i det her løb, så jeg er spændt på at se, hvordan det kommer til at gå. Det må jo gå, som det går, og så må, må det jo briste eller bære. Vi ligger ikke gang, ja, vi ligger simpelthen på en syvende plads. Hvor er det fantastisk. Lad os håbe, det kommer til at gå lidt bedre. Jeg vil i hvert fald gerne op og have en top 3 selvfølgelig. Okay, jeg har en, en 6. plads. Kom nu, Shio. Kunne du løbe lidt hurtigere? Jeg gider ikke tabe, det kan jeg godt lige fortælle dig. Så vi skal lige op og have en tredjeplads. Vi skal kun tage, fordi jeg har lavet noget dømt, og indtil videre har jeg ikke lavet noget dømt af, hvad jeg tror. Uh, vi har fået en fjerdeplads, så nu kan man i det mindste se mit navn. Det var da vel heldigt. Så yes, sådan. Nu er jeg glad til tilfreds. Så skal vi bare se, om vi kan holde den her placering. Ej, ej, ej. Så overhaler Sofia. Nej, uh, det var tæt på Gorel. Det var meget, meget tæt på Gorel. Oh, oh. oh, oh, okay, det der, det var utrolig heldigt, jeg overlevede det der. Jeg har simpelthen en anden plads, det var meget, meget heldigt at klare det. Vi har level 23 foran os, men jeg tror umiddelbart, at 25 og 23 måske har samme niveau i hastighed, men det ved jeg ikke. Men i hvert fald så er Cecilia foran os. jeg ved ikke, hvad det gør, at hun er så meget hurtigere end os, fordi jeg føler, at hun er langt foran os. Det er lidt smøgirriterende. Ej, en faler, så skal vi nok indhente hende. så vi håber, at der selvfølgelig en faler, og så håber jeg også, at vi kan beholde andenpladsen, for det kunne være meget lækkert at få en, altså, en rosette mere, så vi har fået to andenpladser. Så det kan man have lov at håbe og drømme om, og nu indhenter vi hende lige så langsomt. Og uh, her, vi skal jo tage smutvejen der med den der øh, øh, stenbrug stenbro, stentrappe, whatever. Og uh, det er jeg lidt spændt på, om hvordan det kommer til at gå. Jeg kan godt finde på at kigge der. Men uh, vi må se, der er heldigvis ret langt bagud til tredjepladsen. Ligner det lige umiddelbart. Whoopsie. Nej, nej. Uh, det var lige ved at gå galt. Det er anden gang, hvor jeg når at redde mig selv på min dumme fejl. Okay, nu skal vi have fuld fokus her. Og fokus Ja, okay, jeg er ikke lige så god som Cecilia, men det var ok det der. Altså, jeg kom igennem det. Hov, indhenter vi hende nu? Indhenter vi hende nu? Kom nu, kom nu, Shiu. Kom nu, løb, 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 Jeg tror ikke, vi indhenter hende, medmindre hun laver en fejl. Hvis hun laver en lille fejl og kommer ned langsomt galop, så kunne vi godt indhente hende. Så øh, det kan vi have lov at håbe, hun gør. Det ligner det ikke, udenbart hun gør. Men det ligner umiddelbart at vi får en anden plads Og øh, det var så tæt på at vi indhentede Cecilia Men det var bare ikke godt nok Men øh, en anden plads mere Nu har vi altså fået to anden pladser Så nu begynder det at gå lidt bedre Men øh, lad os så håbe at vi kan få en første plads til næste mesterskab Så så tager vi vores rosette Og så ses vi altså lige om et øjeblik til næste mesterskab Så er vi simpelthen kommet i grupper Og vi er altså mod nogen der er level 24 under Så det er dejligt Så er vi simpelthen klar Vi er i Golden Hills Og det er jo ikke en af mine så skaber det er et løb, jeg er utrolig dårlig til. Så lad os se, hvordan det kommer til at gå. Jeg tror ikke, det kommer til at gå særlig godt, men øh, det må gå, som det går. Og så håber vi selvfølgelig på det bedste. Øh, det siger jeg hver eneste gang. Øh, men lad os håbe, jeg kan komme i top 3. Det, øh, ja. ja, okay, vi prøver. Vi ser. Vi håber, vi bærer. Jeg øh, kan ikke huske, alle de her shorts der er men øh, vi må gøre vores bedste, uha. Nu kommer vi allerede til et stykke, hvor jeg tænker, ej, ej, ej. Jeg synes virkelig, det er starten her, der er den svære. Okay, den nailed jeg vist nok lige der. Så er i lige alle sammen. Det var godt nok fedt. Jeg har en førsteplads, fordi jeg lige nailed den der shortcut. Ej. <tryk> <tryk> ja, sådan er det, når man lige bliver lidt for selvglad. Og jeg har alligevel en førsteplads, selvom jeg lavede sådan en brøler. Wow, wow, wow. Okay, og jeg ligger langt foran, hvad foregår der? Wow, okay. Det må virkelig have været et godt shortcut, jeg fik lavet der i starten. Det er også imponerende, at jeg klarede det uden at fail. Det er første gang nogensinde i lang tid i hvert fald. Det kan være, at jeg begynder at være... Nu skal jeg passe på, hvad jeg siger. Men det kan være, at jeg begynder at varme mig lidt mere op og øh, kan finde ud af mesterskab igen. Det kunne være fedt, hvis jeg kunne blive god, ligesom jeg var i gamle dage. Eller også er folk bare blevet bedre end mig på al den tid, jeg holdt pause. Men øh, ja, jeg håber selvfølgelig, at jeg kan, jeg kan vinde, og jeg kan blive fugleskræmsel, gå din vej. Jeg håber selvfølgelig, at jeg kan blive bedre med tiden. Og, øh, fordi der var en gang, hvor jeg bare var vildt god til mesterskaber, og jeg failede ikke særlig tit og sådan noget. Men nu, der går det bare ikke så godt længere, guys. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det. Men det går virkelig godt i det her mesterskab. Prøv at se, hvor langt bagved folk er, man kan se på kortet, hvor langt bagud de er. Jeg er sådan, hvad foregår der? Hvorfor er jeg så langt foran? Jeg har ikke oplevet noget lignende. Jeg tænker, at hende der er bag mig, hun er level 18. Og altså, jeg tænker, at der var nogen i 24, så det er jo ikke, fordi jeg er, sådan, fordi jeg mod mod nogle level 11, er, der er sådan, jeg er hurtigere inde. Så jeg ved ikke lige helt, hvad der foregår. Uh, her i arbejder skal jeg gå jeres vej. Så, altså jeg ved stadig ikke, hvad der foregår. Jeg er så langt foran, at jeg ikke kan se dem på, jo, nu kan jeg se dem på kortet, men jeg kunne ikke se dem på kortet lige før. Det er jo sindssygt. Det er jo crazy, det her. Det, er, det er godt, det går så godt. Det er langt til siden, at jeg har fået sådan en god, stor sejr. Det kan jeg virkelig godt lide. Så øvelse, det gør mester, må jeg sige. Jeg har virkelig holdt fokus i det her løb. Og jeg laver en lille fejl, men efter den der vanvittige start, så går det bare mega godt. Så Golden Hills, bring it on. Jeg er klar til at tage sådan et mesterskab en gang mere på et tidspunkt. Så wow, jeg er i chok over, at det er gået så godt. Prøv lige at se, vi kan ikke engang se nogen. Det er jo vanvittigt. Lad os lige prøve at se, hvor lang tid der går, til der kommer nogen. Jeg, jeg synes, det er sindssygt det her. Lad os se. En gang her, og nu hopper vi ind i mål, og vi har fået en førsteplads. Ej, jeg er sådan helt glad, og vi lige har fået en førsteplads. Lad os se, hvor lang tid der går til, der kommer nogen, der gerne vil have en anden plads. Jeg synes stadig, det er sindssygt, det her, at vi kom så meget før tid for de andre. så Der kommer de. Oh my god. Sindssygt, at vi var så meget foran. Nå, men kæmpe sejr. Det håber jeg selvfølgelig, at vi kan tage med videre til næste mesterskab. Så vi ses egentlig bare til næste mesterskab. Så er vi kommet i gruppe, og lad os se. What, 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 what. Der er en af level 27 med til the fish Fishnose. Er i level 27. Hvordan er hun i level 27, om jeg må spørge? Jeg har lavet alle mine opgaver, og ikke engang tæt på kom at komme i level 26. Hvad foregår der? Okay, det er sindssygt. Vi er mod i level 27. Okay, crazy. Jeg vidste godt, at der var nogen, der kunne komme i level 27, men jeg troede ikke, det var nogen danskere. Jeg troede bare, det var sådan amerikaner og sådan noget. Det er crazy. Okay, jeg ved ikke, hvad der foregår. Okay, vi får så meget banker med til der føler. Jeg. Men så er det igen, hun er på niveau 6, men stadigvæk, hun er i level 27. Jeg, er, jeg er i chok. Altså jeg er sådan helt... Wow, jeg troede det højeste, de danskere var i, det var level 26. Og så kommer der en, der er level 27. Det er jo vanvittigt. Nå, ja okay. Og her kommer jeg og synes, det er mega fedt, at jeg kommer kommet 25. Og jeg, <laughs> jeg ryder ind i en sten. Nu, jeg har mistet helt fokus, fordi jeg var sådan i chok. Okay, du er nødt til at finde tilbage til fokuset og finde... Nej, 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 nej. Ej, det gjorde du bare ikke det der, Anna. Det er simpelthen for pinligt. Hvorfor kan jeg ikke bare finde noget at ramme mellemrum? Jeg har en 10. plads. Okay, fokus, Ana. Hvis du er sådan crazy heldig og kan finde ud af det her, så indhenter du nogen, og så kan vi få en top 3. Men så skulle du æder med være heldig. Så skal alle andre være idioter. Men det kan jeg godt. Det er sket før. Det er sket før, at folk laver fejl. Prøv at se, der var en, der lavede fejl der. Ja, tak. Så fik vi lige en højere plads. Det kan være, at vi overhælder en her lige om lidt også. Prøv at se, vi har en 6. plads nu. Det kan godt nås. Hvis nu der er nogen, der laver fejl oppe, der er jo kun... Nu har vi en femte plads. Der er kun to, der skal lave en fejl, og så indhenter vi dem. Og fejlen kan godt nå at ske, så øhm, jeg håber... I kan jo selv se, at jeg laver hele tiden fejl. Så det kan godt nå at ske. Please, rid ind i hegn. Vælt over et eller andet. Nej. Oh my god. Øh, uh, Shiu, det var så ikke dig, der skulle gøre det, vel? Nej, okay, snuske. Det her, det er godt nok pinligt, at det går så dårligt. Jeg, uh, jeg havde jo sådan en kæmpe sejr før, og det skyldes så, at jeg skulle have en elendig champ nu. Det her, det er jo uh, elendigt. Sådan, okay. Super, vi fik været, jeg ved ikke engang, hvad plads jeg fik, men det var virkelig, virkelig dårligt. Det har vi bare med at gå videre til næste mesterskab. Jeg tror simpelthen bare, at jeg var i chok over hende, der var level 27. Det tog helt fokus fra mig. Men okay, vi ses til, til næste mesterskab. Vi er kommet til næste mesterskab, og vi er mod en level 25, 24, 24, og så kører det bare sådan nedad. Okay, jamen spændende, spændende, spændende. Det er ved at være nogle dage siden, at jeg faktisk filmede sidste mesterskabsvideo, så jeg er spændt på at se, om jeg kan klare det godt. Men det håber jeg selvfølgelig, at jeg kan, og jeg stadigvæk er klar. Nu har vandt vi jo, hvad var det, tre rosetter de sidste par løb. Og øh, vi vandt jo stort i Golden Hills, så jeg håber selvfølgelig, at jeg kan tage energien fra Golden Hills og tage det med herover. Det gik ikke så godt i morgenløbet, husker jeg. Men øh, det er også okay. Vi, øh, det kommer til at gå godt i det her løb. Jeg tør altså ikke lige løbe igennem det hegn, der det kan jeg så altså lige mærke. Det bliver lige lidt for... Nej, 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 nej. Hvorfor står den også der? Den, jeg kan se, at den synes aldrig, at den står der. Okay, det var fordi, at jeg var så selvsikker, at jeg snakkede om Golden Hills, at det her, det gik galt. Oh my god, okay, vi har en tiende plads, men vi skal nok indhente et par stykker. Det er jeg ret sikker på. Altså, jeg tænker, at vi skal nok komme højere op. Allerede her har vi indhentet et par stykker. Lad os se, vi ligger på en tiende stadigvæk. Undskyld mig, vi har da lige indhentet hulens masse. Nå, okay. Lad os se, okay, der sprang den op. Sådan der. Okay, vi har simpelthen en sjette plads nu. Det betyder, at kunne vi skal indhente lige et par stykker mere. Sådan. Femte plads. To mere skal indhentes. De er ret langt foran mig, så jeg har lidt svært ved at tro på, at vi, skal ind at vi kan indhente dem. Øh, men lad os se. altså Jeg synes egentlig, jeg hurtigt kommer op til dem, men jeg tror bare ikke, det er nok til, at jeg kommer til at indhente dem. De skal virkelig være uheldige at ride ind i en gravko, hvis jeg skal kunne indhente dem, tror jeg. Men øh, lad os se. Uh, her det da. Uh, nej, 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 nej. Vi var selv tæt på at ride ind i den. Okay, jeg tror simpelthen ikke, vi kommer til at indhente to. Men altså, i forhold til den fail, vi laver, så synes jeg egentlig, det er ganske fint, at vi ender på en femteplads. Det, det er man da glad for, vil jeg sige. Lad os se. Der kan selvfølgelig noget ske, at der er nogen, der laver en fejl her. Det var der altså ikke. Jo! Okay, fedt. Vi fik altså en fjerde plads, men uh, ikke helt nok til en russet. Vi har stadig kun fået tre rosetter, men det er også bare ok. Men uh, vi ses altså til næste mesterskab, hvor det lige skal gå lidt bedre. Vi skal lige slutte af med, at vi får en roset. Så vi kommer til næste mesterskab, som igen er morland. <laughs> vi er mod en level 26. Oh my god. En 25, en 24 og så nedad. Okay, så vi er mod en, der i level 26. Det er jo crazy. Nå, men vi er simpelthen top klar. Det skal simpelthen gå bedre end det sidste løb. Jeg kan ikke engang huske, hvad, hvad der gik galt. Øh, mange ting gik sikkert galt. Jo, jeg red ind i et eller andet men det gør vi ikke den her gang. Den her gang er der fuld fokus, og den her gang skal vi bare vinde det her mesterskab. Så jeg er bare top klar. Okay, lad os se en gang her. Vi øh, jeg skal stå og af afsted med dig, afsted, sted afsted, sted sådan. Og nu må vi ikke lave nogen dumme, dumme fejl. Nej, vi har ikke engang en top 5. Hvad foregår der? Okay, det har jeg så nu. Super fedt. Okay, vi er klar. Det var og jeg failede sidst. Jeg kan ikke helt 100% huske, hvad det var, jeg gjorde. Jeg red ind i et eller andet totalt. Var det er en sten, jeg red ind i? Jep, det gør jeg selvfølgelig igen. Mm. Det må er jeg godt nok ikke særlig god til at undvige. Men øh, det går bedre end sidst, fordi sidste gang, der redder jeg også ind i hegnet bagefter. Og jeg, Jamen, det var helt galt. Så denne her gang skal det bare gå bedre. Hvad placering har jeg? Nej, jeg har en 9. plads. Ej, nej, nej. Hvordan kan jeg da have en 9. plads? Det er da totalt pinligt, mand. Okay, lad os se, der var en, der failede der. Lad os se. Nej, nej. Nej, vent, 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 vent. Åh, oh, okay. Selvom jeg lavede... Okay, jo, den kostede mig ret dyr, fordi jeg røg ret langt bagud. Jeg ved ikke, Morland, det er bare ikke mit løb, kan jeg godt mærke. Det, det, jeg laver rigtig mange fejl, og der er ikke nok fokus nok, fordi jeg tænker, at det er et meget nemt løb. Og derfor tænker jeg bare, la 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 la. Men uh, Anna, du skal simpelthen til at stramme dig op, fordi du er til er ikke særlig god til det her løb, kan vi ligesom alle sammen se i Så jeg skal snart stramme ballerne, det kan jeg, det kan jeg virkelig mærke. Um, der var to, der failede der, failer også selv en lille smule også der i ja, attack. Okay, lad os se, uh, vi skal lige have den speed der i yes. og lad os se, vi har en sjetteplads. plads. Oh, altså, nå, no. vi ender på en sjetteplads. plads, okay. Det skal gå bedre. Vi ses til næste mesterskab, hvor det bare skal gå bedre. I det mindste har jeg tjent en masse penge på det her. <går> Nå, vi ses altså til næste mesterskab. Så er vi kommer til næste mesterskab. Og lad os lige se en gang her. Vi er mod en 25, en 24. Og så kører vi ellers bare af. Okay. Så vi er mod en, der er i level 25. Men lad os se. Det er for at pente mesterskabet, hvilket ikke er mit bedste mesterskab. Men øh, det må jeg jo gå, som det går. Vi øh, giver det en chance at et skud. Og så håber jeg så jeg kan klare det godt. Jeg jeg plejer ikke at være sådan helt vildt god til det her mesterskab. Men det er jeg efterhånden ikke endnu... Hvad? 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 Hallo? Nej. Hvad? Jamen, hvad? Jeg er, da, jeg er da med i mest... Okay. Ej, hvad skete der lige der? Nej, hvorfor... Viderligt, hvad foregår der? Okay, jamen fedt. Jamen, så ses vi da bare til næste mesterskab. Jeg var tilmeldt. Jeg ved ikke lige, hvad der skete der. Er der nogen af jer, der nogensinde har oplevet det der? Okay, vi ses til næste mesterskab. What? Så er vi simpelthen kommet til næste mesterskab, som er bare vedløb. Og jeg håber virkelig, det gider at virke den her gang. Jeg kan ikke lige overskue, hvis ikke jeg får lov til at være med til løbet. Jeg græder lidt indvendigt, hvis ikke jeg får lov til at være med. Så er det sådan lidt, what? Hvad har jeg gjort, Star Stable? de, de vidste at jeg ville vinde morgenlagen, som hedder for Pinta mesterskabet. Lad os se, vi er nogle nu level 5 og 24, 23 og så videre nedad. Men lad os se, bare næstens vedløb er jo ikke et løb, jeg er mega godt til. Jeg er god til at lave, jeg er til at lave fejl, sådan lige til sidst, der, lige inden det nemme stykke, der er god til at lave fejl. Men lad os se, om jeg får lov til at rejse med den her gang. Det håber jeg, da jeg får lov til. Jeg ved ikke, hvad der skete sidste gang. Please, lad mig nu være med. Altså, nej. Okay, jeg skulle lige så sige, hvad gør den det nu igen? Men det gjorde den heldigvis ikke. Vi starter på en førsteplads, men bliver nok overhalet. Ja, det tænker jeg nok. Det gør vi tit her i starten. Nå, lad os se her. Vi vil gerne op og have en anden, og så vil vi gerne have en førsteplads. hvis Alma lige kunne fisse af, så kunne det være mega fedt. Okay, fedt. Vi fisser af i stedet for at på en tredjeplads. Nå, men vi fortsætter bare, nej, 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 nu kommer Daisy og så indhenter mig godt, vi indhenter Daisy tilbage. Men lige nu der er der også sådan et meget lige stykke, I det, det, er lidt tilfældigt, hvem der ligesom er på pladserne. Men nu har vi simpelthen chancen for, at øh, jeg fejler altid der. Nu har vi chancen for at indhente folk, hvis vi bare klarer resten af det her løb fejlfrit. Det er et nemt løb at lave fejl til, så jeg må hellere lade være. Med at lave fejl. <laughs> ja, nemmere sagt end gjort. Okay, øhm, men jeg synes egentlig, at jeg plejer at være ok til det her stykke, der er også i vente nu. Det er bare lige det der olie noget med de kraner der, der kommer lige til sidst, jeg ikke er særlig god til. Men hvis jeg nu holder fokuset, så må den ikke, jeg kan klare det. Det håber jeg selvfølgelig, at jeg kan. Men lad os se en gang her. Uha, det er bare lige med at holde fokus en gang. Og uha, tog jeg en omvej. Jeg føler, at jeg, ja, jeg tog omvejen. Ej, hvor du dør, Mana. Du skal holde fokus. Hey. Okay, og vi løber ned her i ja, tak. Og hende foran os, der hun er godt nok fast, man og vimmer. Hun er langt foran os, men vi fortsætter bare. Vi har en tredje plads, og det kunne det være fedt med en roset. vi fortsætter i hvert fald bare her. Der er lang vej nu skulle jeg sige. Der er store chancer for, at vi alle sammen kan nå at fail endnu. Så der er intet, der er afgjort. Vi skal simpelthen bare lige forbi det sidste stykke her. Og uh, nu er jeg simpelthen nødt til at klare det. Ja. Det var lige ved at gå galt, men vi formår simpelthen at klare det. Og med det så tør jeg næsten godt at sige, at vi sikrede os en tredje plads. Tør jeg at sige det? Jeg tror vist godt, jeg tør at sige det. Og fordi vi fik en roset, jamen så synes jeg faktisk, at vi skal slut med det, at vi fik lov til at få en roset. Fordi, åh det er ikke gået så godt de sidste på løb. Vi havde en vild god tur i Golden Hill, som jeg lever højt på stadigvæk. Men de andre ture blev altså bare ikke lige så gode. Men øh, vi slutter godt, vi har fået fire rosetter. Jeg ved ikke, hvor mange løb vi har løbet. Måske 8. Øh, syv stykker. Jeg ved faktisk ikke, hvor meget vi har løbet præcist. Men der er egentlig ikke så meget mere for den her video, end at sige tusind tak, fordi I gør så med. Husk like, subscribe og så klokken til, så du får en vision, hver gang jeg lægger en video op. Og øh, så ses vi egentlig bare i næste video. Hej hej!